We would like to. We would like to. Tommy Hinton er dybt frustreret. Han vil så gerne lave den kasse. Men flot arbejde der. Og så lykkes det endelig for Hinton. Se, hvor stolt han er. Den kasse kan og vil få afgørende betydning. Sikker en forløsning. Sidste år lavede han faktisk 20 kasser. Nej, 21 kan jeg se. Men den her, den er flot. Spil på fodbold, håndbold og tennisbold på Wii.